Kæmpe udfordring og kæmpe udvikling. Det er det her med, at man får stor indflydelse på sine egne arbejdsopgaver. Det bedste ved at arbejde i COWI, det er helt klart det meget ansvar, man får. Og i det hele taget, så har vi et fedt team, der er gang i den. Der er sådan et studenternetværk, hvor vi nogle gange drikker en øl i fredagsbaren eller spiser en frokost sammen. Det bedste ved at arbejde i COWI er helt klart, at jeg kan bruge det, jeg lærer på CBS her i mit daglige arbejde. Der er masser af opgaver fra masser af discipliner. Jeg får lov til at lave både brochurer til sociale medie-updates, til branding. Man har muligheden for selv at vælge opgaverne. Glæd dig! Skynd dig at sende en ansøgning.